Kære landsråd, kære delegerede, kære venner. Jeg elsker Danmark. Jeg er vild med Danmark. Det er et dejligt land. Måske verdens bedste land. Men når jeg forestiller mig Danmark om 10, 20 eller 30 år, bliver jeg lidt bekymret. Jeg er bekymret for mine børns fremtid. Hvad er det for et land, de vokser op i? Siden 1980'erne har Danmark undergået en forandring i et tempo, som ikke er set i nyere tid. Indvandring, globalisering, den teknologiske udvikling, moralske og værdimæssige udvikling, der viser, at Danmark er i stor forandring. Både positivt, men også lidt bekymrende. Det centrale spørgsmål er, hvordan holder vi sammen på fædrelandet? Hvordan skal vi leve sammen i fremtiden? I Danmark er jeg ikke født, men her har jeg hjemme. Det har I hørt mig sige mange gange før. Danmark er mine børns fædreland. Da min søn Hannibal, efter et årlangt ønske, ja faktisk et krav, for nogle år siden valgte at lade sig blive kristent døbt som 9-årig, sagde jeg til ham i kirken, jeg respekterer dit valg, for det gør jeg. Det er også det, integration handler om, at kunne acceptere, at generationerne efter der går all in i det samfund, man er kommet til. Du må respektere dine børns valg, men også deres fravalg. Dog vil jeg sige, at hvis Hannibal var kommet hjem og havde sagt, jeg vil være imam i Grimhøj måske, så havde jeg nok sagt nej. Så tolerant er jeg heller ikke. Noget af det mest særlige ved Danmark, noget af det, jeg er allermest stolt af, det er den tillid, der hersker mellem danskerne. Vi støtter hinanden, vi stoler på hinanden. Det er nærmest unikt i verden. Og det skal vi passe på, og det skal vi værne om. Der er meget i vores tid, der truer med at slå revner i den bund af tillid, som har været så særlig for det danske samfund i al den tid, jeg har kaldt Danmark for mit hjem. Og længe før. Vi får mange hertil udefra, som ikke er opfostret i et lignende tillidssamfund, og på hvem det gode danske velfærdssamfund lever, ligner en gavebud, hvor man bare kan forlange og forlange og forlange. Det er jo derfor, at vores velfærdssamfund har kunnet bestå, fordi de fleste har haft forståelsen af, at goderne ikke skal udnyttes, men bruges efter behov. Krævementaliteten skal vi ikke være blinde over og naive overfor, men vi kan lære de nytilkomne, hvordan vi gør, ved at vise dem, hvor skabet står, for selvfølgelig kan de lære det. Vi skal være tydelige omkring vores værdier. Men vores tillidssamfund er også truet fra en anden kant. Der har på de seneste snedet sig en åndsløshed og historieløshed i visse nye partier. Nogle betragter Danmark som blot som et marked og ikke som et fædreland. Og så er der andre, der giver udtryk for, at de forsvarer kristendom uendelig og ved noget om kristendom. Ja, jeg og de konservative er for stramninger på udlændingeområdet, selvom jeg stiller mig uforstående over for de partier, der lige pludselig siger, at det er helt i orden at afvise kvoteflygtninge, FN-flygtninge, som virkelig har behov. Og så siger man, at der er intet at gøre i forhold til dem, der er i stand til at komme hertil via menneskesmugler. Jeg er også personligt træt af, at mange muslimer her i landet er meget mere traditionelle og konservative, religiøst set, end jeg bryder mig om. Vi er nødt til at kræve total assimilation i forhold til vores demokrati, men almindelig integration i forhold til det kulturelle og religiøse. Ellers bliver det svært at leve sammen.
At være dansk er mere end at have et dansk pas. Ligesom et ægteskab, det er mere en vielsesattest. At være dansk vil sige at elske Danmark. At ville Danmark det bedste. At føle loyalitet over for Danmark. Men en dansker i dag kan altså se ud på mange forskellige måder. Jeg føler mig dansker helt ind i dybet af mit hjerte. Danskhed er ikke, hvad der er på ydersiden, men hvad der er på indersiden. Tiden er konservativ, forstået på den måde, at tiden skriger på det, som klassiske konservative værdier står for. Konservativ har til alle tider stået for ordentlighed, ansvarlighed og respekt for individet, og det gælder alle individer. Det skal vi holde fast i. Jeg tror, tiden er kommet til, at vi fortæller danskerne og hinanden, hvorfor vi gør og siger, som vi gør, hvilke værdier, der betyder noget for os. Hvis vi skal styrke det danske fællesskab, mangfoldigt som det er, så har vi et rigt kulturliv, der er oplagt at styrke, til at styrke vores fællesskab og til at kvalificere den demokratiske debat, der gudskelov aldrig stopper. Kulturen er det, der binder os sammen i bred forstand. Det at være oplyst og at lade sig oplyse fra Søren Kierkegaard og H.C. Andersen over Ønslager til Tom Christensen, til Dan Turell og Henrik Nordbrandt. Fra Det Kongelige Teater til Mungo Park, fra Karl Dreyer til Susanne Bier og Lars von Trier, fra Statens Museum for Kunst over til Lusiana, til Moesgaard, til Aros i Aarhus, fra Politiken og Weekendavisen til Ekstrablad og Euroman, og fra Danmarks Radio til kommercielle stationer, som måske ikke er præget af en egentlig folkeoplysning, men som trods alt er med til at skabe et fællesskab. Det giver os noget at tale om. I dag raser debatten om de mange milliarder af kroner, som nærmest bliver kørt ind til DR på lastbiler. Tvangsopkrævet som en ekstra skat hos enhver, der ejer et tv, en computer eller en telefon. Og man kan med rette diskutere, om det er, at har den rigtige størrelse, om det er blevet lige rigeligt stor og selvfed, om profilen er den rigtige, om public service er at producere kageprogrammer og sangkonkurrencer. For min skyld kan man godt slange DR, men DR har stadigvæk en enorm vigtig rolle at spille for vores fædreland. Hvis vi ikke havde DR, så skulle vi ud og opfinde det. Og derfor skal vi også tænke os om, inden vi tager den helt store kniv frem. For når vi taler om kultur, hvem dækker historie, kultur, tros og eksistensstof i bred forstand, som DR gør. Men også aviser og teater, forlag, biblioteker, filmselskaber, biografer og spillesteder har en vigtig rolle at spille i en styrkelse af danskernes kulturelle sammenhængskraft. Disse kulturinstitutioner er med til at binde os sammen som folk, som nation. Kunst og kultur er en konservativ optik, ikke luksus eller pynt, som der først skal blive plads til, når alt andet er betalt. Det er tværtimod en kerneopgave for et folk, der både vil værne om de vigtigste værdier, som traditionen har bragt med sig, og give plads til nye tanker, som sikrer vores fremtid. Politik handler om at finde konkrete løsninger på konkrete problemer, men politiske løsninger, der ikke hviler på en grundig kulturforståelse, risikerer at blive mangelfulde og udelukkende blive dikteret af økonomiske rationale. Det er for fattigt. Og det er også vigtigt i disse år, at vi fastholder en fælles referenceramme. Vi modtager flygtninge og indvandrere i et omfang, som ingen havde forestillet sig for 30-40 år siden. Samfundet ændrer karakterer. Vi skal være rummelige, apropos værdier om ordentlighed og respekt for individet. Vi skal byde velkommen til dem, der vil bidrage og udvikle det danske samfund. Og vi skal turde sætte foden ned, når nogle vil splitte vores fællesskab ad.
De seneste uger har debatten raset om Langkær Gymnasium ved Aarhus, hvor en gruppe muslimske elever har holdt kønsopdelt fredagsbøn i kælderen. Det må aldrig blive mindretal i mindretal, der bliver styrende for, hvordan vi definerer rammerne for vores fællesskab. Heller ikke vores uddannelsesinstitutioner. Vi skal være meget omhyggelige med, at vi ikke svigter dem, der kæmper en frihedskamp for at slippe for social kontrol og massive krav om at være såkaldt rigtige muslimer. Vi må slet ikke svigte de piger og kvinder, som kæmper en hård kamp for at uddanne sig og for at opnå samme frihed som deres danske søstre. Især af hensyn til de undertrykte mindretal skal vi ikke tage særlig hensyn generelt, men derimod understrege danske værdier, som jeg forstår den som konservative værdier, hvor et hvert individ har ret til at bestemme over eget liv, krop, seksualitet, uddannelse, ægteskab og fremtid. Jeg er vild med Mellemøsten. I Mellemøsten. Ikke på Nørrebro, Gellerup eller Vollsmose. Jeg er også vild med Danmark. I Danmark. Ikke Solvang. Det er kitsch. Vi er nødt til at fastholde balancen og passe på fædrelandet. Vi skal kende historien. Vi skal stå ved vores traditioner. Vi skal være imødekommende, vi skal være åbne, men ikke på en måde, hvor alt bliver lige og dermed ligegyldigt og udvisket. Danmark er blevet mit fædreland, og det er min børns fædreland. Lad os passe godt på Danmark. Tak for ordet.